til alarmcentralen. Jeg har kørt min cykel og slået mit knæ. Lige på lige. Det er alarmcentralen. Jeg er lige blevet overfaldet og bestjålet. Hvorfor tid lige nu? Er du taget narkotika, er det korrekt? Jeg er bange. Men det er jo ligesom din egen skyld, ikke? Chef. Du er heldigvis tilbage på gaden efter i morgen. Det er jo dejligt. Det ringer. Det er alarmcentralen. Hallo? Taler jeg med Iben? Hej, skat. Drukket? Nej, det har jeg ikke. Nej, for helvede. Hvem er du sammen med? Iben, ved personen, du er sammen med, at du har ringet 112? Nej. Er du blevet bortført? Ja. Iben? Det er mærkeligt. I skal ikke blande jer. Jeg er fra politiet. I vogter. En har brug for os. Det er ikke din opgave, det her. Kør efter. Han blikker ind. Han er ved at køre motorvejen. Han må se dig. Tag den 6-årige pige, der sidder alene hjemme. Jeg har lovet hende, at hendes mor kommer så hjem. Så stopper du.